Rigtig mange af jer derude har spurgt, om jeg ikke vil lave en akustisk version af Hellerup Dreng, så det får I her. Jeg har mødt den her pige, vidste ikke hvad jeg skulle sige. Jeg er ikke hendes stil, men nej. For når hun kigger på mit tøj, bliver hun jo næsten sløj og tænker oh nej, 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 nej. For hun vil kun have fyre med Ralf Kasket. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har en. Hun vil have en Hellerup dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en Hellerup dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. En Hellerup dreng, for når jeg går forbi hende, kan jeg kun lugte en ping og en meget kraftig Gucci parfum. Og hun vil engang snakke, hun vil kun hjem og pakke til en ferie mod Hellerup. For hun vil kun have fyre med Ralf Kasket. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har en. Hun vil have en Hellerup dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en Hellerup dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Kasket. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har en.